Vi skal nu se på udtryk med mere end en variabel. Lad os tage udtrykket A plus B. Hvad er det lige med, hvis A er lige med 5 og B er lige med 7? A er lige med B og B er lige med 7. Vi indsætter 5 i stedet for A og så plus. I stedet for B er det 7. Det er altså 5 plus 7, som er lige med 12. Lad os prøve med et andet udtryk. 10 gange x minus 3 gange y. Minus 3 gange y. Hvad er det lige med, når x er lige med minus 1? x er lige med minus 1 og y er lige med 5. Lad os prøve at regne det ud. 10 gange minus 1 i stedet for x. Vi ved nu, at x er lige med minus 1, så det er 10 gange minus 1. Minus 3 gange 5. Vi skriver 5 i stedet for y. 10 gange minus 1 er minus 10. Og fra det skal vi trække 3 gange 5. Men vi skal gange dem sammen, inden vi trækker fra. 3 gange 5 er 15. Det vil sige, at det bliver minus 10 minus 15, som er lige med minus 25. Og I den næste video øver vi os med lidt flere opgaver af den her type.